Hej. Sidste år fik jeg ikke nogen IT-faglig efteruddannelse. Det stiller mig ret dårligt på globale arbejdsmarked. Næste år kan det være dig, der er uheldig og ikke får nogen efteruddannelse. Faktisk i år var det 40% af os IT-folk, der ikke fik nogen IT-faglig efteruddannelse. Det er et tal, der kun kan blive værre. Derfor mødes vi 16. november i København. IT-folk fra hele landet diskuterer, hvad kan vi gøre? Hvad kan vi gøre sammen? Vi har en idé om, at hvis vi rent faktisk stikker hovederne sammen og prøver at finde en plan sammen, så står du stærkere, så står jeg stærkere, og står alle vores kollegaer også stærkere. Derfor synes jeg rent faktisk, at du burde komme til København den 16. og være med til at diskutere IT-fagets fremtid.